Skal jeg gøre det? Film! Den bukker! Film! Bullshit! Hvor er det jagtmål? Kom og tryk igen. Jeg kan holde det 1 ton. Ja, det kommer tryk. Nej, det skulle da 10 ton næsten. Ja. Åbne dig, jeg har den bedste brug i verden, mand. Okay, det kommer tryk. Ja, det er jeg kan ikke op. Den kommer ikke til at holde en skid, den her bror. Kom lige og træt, men jeg kan ikke. Jo, den kan, den går opad. Tag på den lille i stedet for. Den her. Nå, det er så løsningen. Det er jeg taget. Du kan den ikke mere. Jo, den går sgu stadig op. Kan det træt? Den går stadig opad. Ej, der er nede igen. Det var hvad du gør. 8 tons var det rigtig godt. Nu holder ikke det tid, det kan være en ordbrug eller her. Springer det pludselig? Og hjemme der er statsminister Lars Løkke Rasmussen rasende over angrebet. Så det kan ikke komme længere. Slået i stykker, og det er simpelthen tragisk og meningsløst at tænke på, siger han i en pressemeddelelse. Og som jeg også har inde på, så har politikerne i Storbritannien selvfølgelig kommenteret den her episode.